Ja, dann war ich. Ja. Okay. Ich bin Mikro. Skal vi ikke bestille spaghetti bolognese? Hvad skal det være? Noget spaghetti bolognese, tak. I orden. En spaghetti bolognese. Det er fandme i orden, næste tjener. Næste tjener, hjælp mig. Med hvad? Jeg ved ikke, hvordan man laver spaghetti bolognese. Åh, det må jeg lære dig nu. Ja, det må du lære. Ja. Hvorfor noget spaghetti skal du bruge? Skal du bruge det her? Nej. Den her? Ja. Ja. Hvad skal jeg så lave det i? Skal lave en gryde. En gryde? Hvorfor en anden? Den her. Så du ser i den her. Ja. Du skal vand i først. Vand i? Ja. Ja. Okay. Hvor meget vand skal der i? Lidt over halvdelen. Over halvdelen? Ja. Godt. Ja, det er fint. Hvad så nu? Ja, så snart skal vi ind på det kog. Okay. Ja, der går lidt tid. Ja, okay. Ja. Ja. Du der. Nu har jeg da sådan set begyndt at koge. Hvad skal jeg så nu? Så skal der salt i. Hvor meget salt? Kræft, det er for meget, det gør du, man. Kræft, det er sådan her, det gør du. Kom der. Nu koger det, og det er også med tanden. Og så nu. Ja, så skal du have spaghetti. Nej, sgu da ikke med koppen, mand. Undgå. Ja. Ja, her kommer jeres mad så. En gang spaghetti bolognese. Så har vi sådan, at man får gratis drinks med, når man bestiller det. Så en til dig. Og... Ej, hov! Ups. Fuck, min chef bliver sur, mand. Ej, jeg skal nok tage det op. Se, så er sådan her med. Skal I så et hår her? Hvor er den vodka, jeg ser i? Ja. Ej, hvor er den vodka, der det er lige meget. Lad os spise. Skal vi ikke ind og se Netflix? Ja! Hey, hvad så gutterne? Hvad så? Hvordan går det? Det går helt fint. Ja. Ja. Nå, jeg går og bestiller nu. Hej. Velkommen til min butik. Hvad vil du gerne bestille her? Jeg har gang med to muffins og en kage. En kage? En chokoladekage? Ja, tak. Den er lige så sort som mig. Jeg er ikke klippet den endnu. Ja. Ja. Jeps. Jeg er kommet med kage om 5 minutter. Jeg får sorte mærker på mine fingre. De så rødt som mig. Åh, ja.